Jo, alle sammen, velkommen til endnu en video. I et par dage, der har jeg lovet jer, at der vil komme en video ud omkring nogle flere Evolution-spillere. Og selvom jeg ikke selv skal lave nogen Evolution-spillere i den her video, så er det altså sådan en top 10 over Evolution-spillere, man kan lave lige nu. Og selvom jeg kalder videoen en top 10, så er det faktisk ikke rigtig en top 10. Det er bare 10 Evolution-spillere, fordi jeg har ikke været hele internettet igennem for at finde de bedste af de bedste. Jeg har bare fundet 10, som kunne være rigtig sjov at lave lige nu. Så har jeg selvfølgelig også prøvet at finde lidt til hver position, sådan at man, hvis man mangler en centerback, så er der nogen, hvis man mangler en angriber, så er der nogen. Men hvis nu den her video, den klarer sig rigtig godt, så kan det selvfølgelig være, at vi laver en part 2, fordi jeg kan sagtens finde 10 Evolution-spillere mere. Jeg elsker Evolution i FC 24. Noget af det fedeste, de har tilføjet. Så lad os bare komme i gang, boys. Den første, jeg har til jer, det er Luca Ranieri fra Fiorentina, som har det her Conference League Team of the Group Stage kort. Og som I kan se, så er det altså extinct lige nu. Og det er som regel et tegn på, at man kan lave ham om til en god spiller. Og det, man kan lave ham om til, det er ikke mindre end en 93 rated spiller med 89 i pace. Nogle af de her spillere, man ser derude, der kan blive rigtig højt rated, der lyver statsene rigtig meget. Og selvom han ikke har nogen stats, der er 93 rated, så må vi sige 89 pace, 91 defending og 82 fysik på en centerback er rigtig godt. Udover det, så har han 4-stjerne skills. Det kan man ikke bruge til så meget, men han har 5-star weak foot, hvilket er utrolig, utrolig fedt. I forhold til playstyle, så mangler han måske en enkel, og det er anticipate. Men ellers så har han incisive pass som playstyle plus, og så har han altså pink pass, jockey, block, intercept, first touch, whip pass og tiki-taka som almindelige playstyles. Så ingen tvivl om, det her, det er et utrolig, utrolig godt call, og du skal faktisk kun putte ham ind i to forskellige evos for at få Crossing Crusader, Left Back og Pep's Legacy. Og det der er, det er, at lige nu er der en sådan forholdsvis billig Maldini SPC, så det vil sige, at hvis du har svært ved at linke ham her, men du har Maldini, så bliver han altså lige pludselig en lille smule nemmere at linke. Den næste spiller, jeg vil snakke om, det er en, som I har hørt om tidligere. Jeg har nemlig lavet en video om Rigoni fra Argentina og fra MLS. Og han har fået endnu bedre kort, siden jeg lavede ham. Som I kan se her, der er 4.000 forskellige muligheder for at få ham til at være 89 rated. Jeg kigger på det her og tænker, det kan man ikke få det her, fordi man skal bruge triple threat. Det er sjovt nok, promo der er udløbet for længst. Men jeg vil altså anbefale at få lavet Rigoni her. Jeg er lidt ked af, at jeg ikke kan vise den Evo, som jeg har lavet. Den er selvfølgelig 88 rated med 5-stjerne weak foot, 5-stjerne skills. Og den kan man altså stadig lave. Men igen, jeg vil ikke snakke for meget om Rigoni, fordi jeg allerede har lavet en video om ham. Og det er selvfølgelig det samme med Lloyd Kelly, som jeg senest har lavet en video om. Han kan få nogle rimelig vanvittige kort. Det handler selvfølgelig om lige at finde den rigtige evolution i forhold til, at de stadig er ude og sådan noget. Men han kan altså blive en fantastisk centerback. Nu har jeg spillet 2 VLs med ham, og jeg synes, han er fremragende. Præcis lige så god som Joe Gomez. Thunderstruck, bare venstrebenet, så ham kan jeg rigtig godt lide. Næste mand i rækken er Kyle Walker, en af spillets bedste venstreback. Hvis man ikke har behov for at have en spiller, der er så god med bolden, og man elsker Kyle Walker, så burde man bruge de, er det 75.000, det koster at smide ham ind i den her keeping balance, for altså lige at gøre ham ekstra bedre. Han får altså plus 3 i defending, plus 3 i fysik og plus 3 i pace, samt plus 3 overall. Rigtig, rigtig solid og rigtig, rigtig meget worth it. Næste spiller er David Alaba, og han har altså det her informkort, som igen er extinct på markedet. Den eneste måde, du kan få fat i det, det er, hvis du er rigtig, rigtig god til at snipe, eller hvis du laver nogle af de her Team of the Week upgrade player picks, så er der altså mulighed for at få ham. Og grunden til, at han er extinct, det er fordi, at han kan få et 93 rated kort med de stats her. Og personligt, så synes jeg jo faktisk ikke, han ser sådan sindssygt god ud som centerback. Han ser fint nok ud, men kig på det her kort i forhold til Ranieri for eksempel, så vil du hellere have Ranieri, men som midtbanespiller. Det her Alaba-kort med 83 i pace, 95 passing, 90 dribling, 90 forsvar og 83 fysik. 4-stjerne skills, 5-star weak foot med incisive pass igen i playstyle plus. Dødboldspecialist, anticipate, quickstep, incisive pass og tiki-taka som almindelige playstyle. Ingen tvivl om, det her kort er utrolig godt, og man møder det lige for tiden. Der er rigtig mange, der har lavet det kort her. Jeg synes, jeg kommer til at møde det hele tiden. Og ingen tvivl om, at hvis du mangler en spiller til dit La Liga-hold eller noget, han kan altså både spille venstreback, centerback, eller hvis du kan få ham byttet rundt in-game, så vil jeg sige, på midtbanen, der vil han være perfekt. Den næste spiller er sådan lidt en smagssag, har jeg lyst til at sige, fordi William Saliba, han har det her 87 rated Winter Wildcard kort, som koster 237.000 på markedet, og jeg synes jo, at guld Saliba er en af de bedste centerbacks, jeg overhovedet har prøvet i år. Men hvis du går ind på hans guldkort og vil lave en Evo med ham, så kan du få et kort, der er lidt lavere rated, men hvis vi kigger på statsene og sammenligner dem, begge kort har 84 i pace, begge kort har 88 defending, og det her Evo-kort har faktisk 3 mere i fysik. Det vil sige, at det her kort, det er været 200k billigere, og du skal kun bruge en Evo, som er keep up. Lidt samme sag som med Kyle Walker, en allerede rigtig, rigtig god centerback, som du bare lige kan gøre det her lille stykke bedre. Fuldstændig fremragende, super, super worth. Jeg overvejer personligt selv at lave ham. Og han har altså jockey som playstyle plus, og så står der, han har jockey som almindelig playstyle. Det ved jeg ikke, om det kan lade sig gøre. Han mangler selvfølgelig en lille smule playstyles, men heldigvis har han anticipate som normal playstyle. Men ingen tvivl om, det her
klasse centerback Premier League kort. Jeg skulle selvfølgelig også prøve at finde en venstreback til jer, og jeg havde en sindssyg en. Nu kan I se, det er Di Marco, jeg er gået med her, men hvis vi går ind og kigger på Ryan Sessegnon, så hvis vi havde været lidt heldige, så kunne vi altså have fået noget lignende det her kort. Prøv lige at se, det er kun Budding Starlet, der mangler lige nu. Men 87 i pace, 92 passing, 91 dribling med næsten 80 i alle stats og 5 stjerne skills, 5 star weak foot. Men det kan vi altså desværre ikke, fordi Budding Starlet er udløbet. Til gengæld, Di Marco, hvis du bare propper ham ind i Peps Legacy, så kan han altså få et rimelig sexet kort, 87 pace. Det synes jeg ikke er så ringe endda, men en rigtig god boldspiller. 92 passing, 88 dribling. Fin forsvar og fysik stats, samtidig med okay shooting. 4 stjerne skills, 4 stjerne weak foot. Ganske udmærket kort. Og det er altså også en af grundene til, at han er extinct. Så altså også svært at få fat i ham igen, medmindre du er god til at snipe, eller medmindre at du laver de her Team of the Week upgrades. Næste spiller, jeg vil vise jer endnu en venstreback, og det er altså Grimaldo. Som vi ved, så har han fået et okay lækkert Winter Wildcard kort. Men igen, du kan få et endnu bedre kort end det her. Men igen, så skal du altså ud enten at snipe eller lave noget SBC. Men hvis du tager hans 86 rated inform, det er meget vigtigt, at du ikke tager 87 rated. Det er derfor det på markedet, så kan du nemlig evo ham til en 91 rated spiller. Igen bare ved at smide ind i Peps Legacy. Umiddelbart, så er Peps Legacy den klar bedste evo, der er kommet ud indtil videre. Så vil han altså 91 pace, 93 passing, 91 dribling. Rigtig fin midtbanespiller. Han kan altså også starte både på kanten som venstreback og venstre wingback. Du kan lidt selv styre, hvor du gerne vil spille om hende. 4 stjerne skills, 4 stjerne weak foot. Selvfølgelig et fedt link på grund af Leverkusen, de er så gode. Og næste spiller er selvfølgelig Daniel Malen. En mand, som alle vil have lige for tiden. Og det er der en grund til. Det er fordi, hans kort kan blive fuldstændig absurd. 89 rated, men prøv lige at se de stats her. 95 pace, 89 shooting, 93 dribling. Det er fuldstændig absurd med 5 star skills og 5 star weak foot. Playstyle, der har han altså Trivela i Playstyle Plus. Udover det, så har han Powershot, han har Quickstep, Trickster. Han har sindssygt mange gode playstyles. Det her, det er muligvis den bedste evolution, der er i spillet lige nu. Problemet er bare, at det er sindssygt svært at snipe Marlens guldkort. Og så vil jeg sige personligt, så er det også for sent for mig, fordi jeg allerede har brugt FC Founder 2, FC Founders Upgrade og sådan noget der. Men ellers så er det altså bare den her nye finisher, der gør, at han kan blive så god her. Så prøv lige at skrive det ud, om du har fået fat i Marlen, om du har evoet ham. Og boys, det her, det tæller ikke som en mand på listen, men jeg har lige noget, fordi der er rigtig mange, der sådan prøvede at snipe Pedro Neto dengang, og prøvede at gøre ham til 4 stjerne skills, 5 star week, for et rigtig, rigtig gode stats. Det gjorde jeg personligt, det er også derfor, jeg vil have med i den her video. Lige nu, der kan du altså gøre ham til et 85 rated kort, en lille smule dårligere stats, end han har på det her 87 rated kort, som jeg har. Men til gengæld, så får han 5 star skills og 5 star weak foot. Jeg kan ikke lige vise det herinde, fordi at han bliver helt ned som 85 rated. Men det, man skal putte ham ind i, det er altså FC Founders 2. Derefter stop right there, og så finisher. Der har du altså et Pedro Neto kort, der ser rimelig godt ud med 5 star skills og 5 star weak foot. Og den sidste venner, jeg har valgt her, ja, det er altså ham her, Noel. Han er et 63 rated bronzekort. Han koster 200 coins på markedet, men han spiller altså Real Madrid. Han har allerede 4 stjerne skills og 4 stjerne weak foot. Hvis du smider ham ind i de her 6 forskellige evos, så bliver han altså 89 rated, 82 i pace, 85 shooting, 91 passing, 89 dribling, 70 i fysik, 5 star skills, 5 star weak foot med Playstyle Plus og det hele. Så hvis du er stor Real fan, Opinji, jeg kigger på dig derude, så er det her noget, du bliver nødt til at gøre. Og smider du en hånd til oveni, så bliver han vel sådan 88 pace, 90 shooting-agtigt, så har han altså et fuldstændig absurd sindssygt kort ham her. Men det var altså de Evo-spillere, jeg havde til i dag, venner. Skriv ned i kommentarfeltet, hvem der er jeres yndlings Evo-spillere i år. Selvfølgelig like videoen igen, der kan komme en par to, hvis den her video klarer sig rigtig godt. Subscribe selvfølgelig til kanalen, hvis du er ny, og ellers så ses vi også bare næste video.